Det var en pind mere. Det var så 0,3 dB mere. Og jeg er stadig ikke nået ind til halv. Jeg tror, det bliver rødt. Så for at vide af nogle flere kloge mennesker, når man skal teste sådan noget, så skal man også med en forstærker. Så den er bare afmonteret. Og det sidder til her. Ja, fordeler blokke. Alt var indstillet nogenlunde på forhånd. Den står der, så skulle jeg radioen op på 19. Og så laver den gamle port 154.3 med 13,9 volt radio på 19. Og så ny port for lidt siden er 155.3, nu 55.6. Og jeg fortsætter bare derud, så jeg er færdig. Ja, det var så 155.8. Så er det halvvejs. Nøjagtigt halvvejs. 2,4 tommer. Ja, det var da så 0,2 dB mere. Jeg skulle også lige tjekke den med 33, det synes jeg, det er mærkeligt, for den plejer altid at pikke ved 36. Spændende. Så steg man 0,2 igen. Ja, en pind over halvvejs. (158.3). Jeg prøvede lige at give en lille smule gas på den ene forstærker, jeg havde. Så man tager til lige nu. Nå, men det ser ud til, at jeg skal have taget en pind af. Det siger, at jeg skal have taget 2 pinde af. Den pind, væk med den. Ud. Den pind. Ud med den, der skal laves om. Med runding på. Så tror jeg, den vil være der. Ja, det er fra 54.3 til 56.9. Ja, det er faktisk ganske udmærket. Stadig kun en forstærker. Den er ikke sat til. Ja, den pind skal af. Den næste skal af, og så skal der laves runding. Så er sådan set masser af plads til at kunne se basserne. Så fremover, når man skal se basserne, så er det over på den her side af. Så skal man bare lige stikke hovedet frem til her. Så er der hårdtræk. Bare lige sådan. Okay, så man skal lige begrænse, hvad jeg kan lave hårdt der. Så skal man lave sådan noget portrunding. Noget rigtigt træ. I 2 lag. 2 lag og sådan en masse god runding på. Så skal jeg samtidig som det andet. Skal vi 5 cm. Det der kan man lave ordentlig runding på. Det kan man ikke på det her skødt lortetræ. Det der. Det her, det ligner lort der. Det kan ikke bruges. Så det var bare det, indtil videre. Ja, jeg tror jeg har stående på. 14,9, det er til 15,1 der anden.
en forstærker. Og jeg vandt, der skal så lige der dobles op, tror jeg. Ja, det skal det. Så okay, ja. Nej, det skal de. Okay, så det er 12.000 et eller andet watt. 12.500 et eller andet. På en forstærker. Fordi den anden er ikke koblet til i dag. Så 18,9. Nå, vi prøver lige med en, der er åben. Se hvad den så laver. På en forstærker. Nå, men det var da højere. Så passer vandet lidt bedre. Men hvorfor står ohmen her ikke? Det er mærkeligt. Ja, så skal der lige prøve at sætte vandet forstærker til os. Hvis du kommer ned til Herning Motorshow, eller hvad hedder det også? Også der. Ja. Ja, denne radio opfører sig mærkeligt. Meget mærkeligt. Ja, volumen så med død eller... Nå, hvad skal vi tage en ny radio på? Nå, hvad er det? Det er når man har skruet et hak op, så skruer den ned, skruer op til næste hak, så spiller den højt, næste hak, så skruer den lavt. Ja, okay. Nå, der er for den oppe sådan. Ja. Albanskrammet. Er det en måling? Ja. 100 år på første isbind. Ja. Nå. Det er hvad det kan blive, synes jeg. Volumenknap her, den siger nogle underlige lyde. Når man skruer op, så skruer den ned. Og så skruer jeg ret længere op, så... Ja, det forstår jeg ikke her. Ny radio igen. Mystisk. Skødradio. Hvad skal man gøre? Hvad skal man gøre? 13.800. Hvis jeg sætter 2 Krakenforstærkere på, så laver jeg 12.000 watt på hver. Og der lavede jeg 160,3 før jeg lavede bort. Så det vil så sige, så burde jeg være på omkring 162, måske lidt mere. Eller også skal jeg have 2 mere af de der CO'er. 2 CO'er, ja, så har jeg jo... Jeg nåede at teste med en, for der er smider sådan 12.000 i 2,5 ohm. Men det er en større ombygning. Så skal jeg have det hele fjernet. Men jeg burde egentlig også have sat nogle metalstænger på bagpladen derinde. Helt derinde bagved. Ja, med de første et lag 3 på med noget jern. Den står vibrerer så meget, så forstærkerne stod hoppet lidt, derfor jeg skruet dem her først. Det er også en mulighed. Men det tager lang tid. Så skal alle basserne også ud og kobles om til en svær forstærker. Men så kan jeg smide 48.000 watt. Ja, det må jeg tænke over. Moin.